så må man starte nu. Og hvis hun ikke har noget negativt. Ja. Og nu går det sådan lidt opbakke, så jeg er ikke sikker på, at man ser vandet. Det er godt, der lige er en punkt på. Ja. Jamen, der er masser på, men det er jo sådan set ikke engang så svært. En bødstykke ride mere baglæns. Synes jeg heller ikke. Altså, det er lige før vi kravler rundt. Nej, men det er nok fordi hun er bange for på grund af den der, fordi hun er så stor. Hun er ikke sådan lige at få... Og nu fik der lige lidt tryk på. Ja. Jo. Perfekt. Sådan der.